Hej, det er Rune. Jeg vil gerne vise dig, hvordan du kan lave et dreamboard, så du kan visualisere dine drømme og ønsker for fremtiden. Jeg kommer fra Monkey Business, og vi laver indhold, der inspirerer dig hver uge, så du får muligheder for at finde ud af lige netop den rejse, du skal ud på. Vi giver dig øvelser, som gør dig klogere på dine styrker og dine muligheder. Se mere på monkeybusiness.dk. Og nu til min skærm. Her er det dreamboard, jeg selv har lavet. Du kan lave dit eget, alt efter hvad du godt kan lide. Steder du godt kunne tænke dig at rejse hen. Ting du godt kan lide at gøre. Om det er surf eller ski, eller rejse ud i verden, familie. Du kan putte på lige hvad du har lyst til. Hvis du bruger PC, så kan du bruge Paint. Og jeg har til min Mac, der har jeg også hentet et Paint lignende fra. Bare med at komme i gang. Det var alt for i dag. Så når du er færdig med dit dreamboard, som forhåbentlig bliver godt, så kan du smide det på Instagram og bruge hashtagget monkeybusiness2015. Og ellers kan du sende det til e-mailen monkeybusiness2015@outlook.dk. Ha' det godt. Hej.